Hallo? Sparten. Og en rigtig glædelig jul. Ja, så har I julemanden igen. Ja, I kan vel nok kende mig. Jeg har, ja, fru Amanda, så skal vi jo se, om der vi har lidt i godtposen. I har aldrig været så søde børn siden sidste jul. Ja, der er jo en lille andet blev. Hun er ikke rykket kniven lidt i øret af frøken i skolen. Men hvad? Så var det noget, jeg kan fra. Jo, det er jo for boksen så godt, at du holder det hjemme. Ja, du ved jo nok, at jeg rigtig siger du for nogen til noget. Lad nu være med at stå og øve. Jeg siger som mand et noget til manden. Når han er dykket her er et par små ting, som du har ønsket dig. Og lad mig så se, at du er det jo ikke drevet meget. Nej, det er rigtig meget, der skal have lidt drille dig. Ja, I er nu søde begge to. Det siger de der i Amerika i hvert fald. Her er så en lille ting til mig. Det er noget, de moderne unge kalder levestil. Husk at sige, at det smager ligesom røgsodevand. Og så kommer vi til musikken i pølseænden. Det er jo vores kære mor. Men køb nu lidt. Så var det, der står en prinsesse Emma fra Tjert. Det var dog, ja, så siger jeg til din mor. Ja, så er juletræen hen, og så må vi hellere få lidt musik. Og hvad for en hjem skal vi spille? Skal den lille bestemt det? Når skal det være højt fra træets grønne trop? Ja, den kan alle børn jo godt lide. Og så spiller vi den. Og så siger næstefar, glædelig jul til verdens 3 søde piger. Glædelig jul.